Kan du redde liv? Jeg vil gerne give jer et par gode råd omkring, hvordan du kan hjælpe, når det går galt. Inden for førstehjælpen, så har vi tre hovedpunkter. Ting, der altid gør sig relevant inden for førstehjælpen. Som det første skal du altid skabe sikkerhed. Specielt sikre din egen sikkerhed. Inden for trafikken er det specielt relevant. Eksempelvis at bruge advarselstrekanten, refleksvest og mange andre ting, du kan lære om hos vores kursus. Det kunne også lade sig gældende, at det er et uheld, hvor man skal slukke for strømmen, hive en person ud fra et rum med røg eller et utal af mange andre muligheder. Vores andet hovedpunkt inden for førstehjælpen, det er giv førstehjælp. Der er mange måder, det kan lade sig gøre på, alt efter hvad for et uheld, du skal ud og lave førstehjælp til. Og vores tredje hovedpunkt, det er tilkald hjælp. Altså ring til 112, så vi kan få noget professionel hjælp bag os snarest muligt. Alt det og meget mere kan du lære på et førstehjælpskursus hos mig ved at få i Aarhus.